Man tænker egentlig ikke så meget, fordi der er kun det der at gøre, ikke? Og det ved jeg, at man skal gøre, ikke? For det har jeg jo lært. Det hele var simpelthen et tilfælde, fordi jeg bor her alene, ikke? Altså, hvorfor går jeg over, efter jeg kommer hjem fra smykkefremstillingen? Og så finder jeg ud af, at jeg går over og vil drikke kaffe over hos de gamle der, ikke? Og Jørgen finder ud af, at han vil give det med påske, ikke? Og så falder jeg om. Jeg har altså en kende mere. De gamle været alene, så... Så havde jeg været død, jo. Færdig. Jeg koncentrerede mig jo om at virkelig at pumpe hårdt på ham, ikke? Det er i hvert fald det, der har gjort, at jeg er kommet over det helt uden mening, ja, simpelthen. Ja, det er helt sikkert.